Hej og velkommen til Benjamins Tech Corner. Denne gang der vil jeg give jer et par små fif, hvis jeg er, at I skal ud og køre Merida Marathon i morgen. Det skal jeg, og jeg har kørt det nogle gange, så jeg mener, at jeg har fået lidt erfaring med, hvordan man skal gøre. Men først så vil jeg lige give jer nogle tip i forhold til, hvordan man kan sætte cyklen op. For der er nogle små ting, som man kan gøre, når man skal ud og køre et langt løb, som 103 km er på mountainbike. Det første, jeg har gjort, det er, at jeg har taget en lille smule tryk ud af gaflen. Det har jeg gjort, fordi at jeg ikke kommer til at køre nogle store flyvehop, så jeg vil gerne have lidt mere komfort i gaflen. Så jeg har taget lidt tryk ud af gaflen, simpelthen for at få noget mere komfort ind. Så har jeg smurt kæden med en olie, der bliver siddende på lidt længere. Faktisk er det i det her tilfælde en kombination af en voks og en lidt tykkere olie, som får lov at stå og trænge ind hele natten her. Så tør jeg det overskydende af i morgen, så det ikke samler alt for meget snavs. Så til sidst, der er dæktrykket. Der er mange, der tror, at fordi man skal køre 103 og der er noget grusvej, så handler det om at få 3 bar i dækkene. Det er ikke tilfældet. Sæt dækkene op, som du vil gøre, hvis du skal ud og køre i skoven, og så put en anelse mere i luft i. Normalt så er min huskeregel, at hvis man sætter begge tommelfingre ned på dækket og trykker hårdt ned, så skal man kunne trykke dækket cirka halvvejs ned mod fælgen. Ja, det vil se nogenlunde sådan her ud. Så på den her cykel er dæktrykket klart for hårdt, og det er det, fordi jeg var ude og trille i dag på asfalt. Det er altid godt, synes jeg, at lige trille en tur dagen inden et stort løb. Men det er også sådan lidt om, hvordan man satte cyklen op. Det næste, der er rigtig, rigtig vigtigt, når man skal køre 103 km, det er selvfølgelig, at man får fyldt ordentligt på motoren. Og det er jo i det her tilfælde en selv. Og der handler det altså om her til aften, der skal man have noget af det her, som nogle af os betragter som gift. Men det er hvid pasta, og det giver energi til, at man kommer rundt hele turen. Husk, det er det, I spiser i dag, der skal få jer igennem i morgen. Så det, I spiser i morgen tidligt, har ikke rigtig nogen effekt på, hvordan I præsterer i morgen. Så det er altså for masser af pasta og ris i dag. Ikke nogen store røde bøffer, ikke en masse rødvin. Altså pasta og ris er rigtig godt, og så noget lyst kød eller fisk, som ikke ligger nede i maven til i morgen, er også en rigtig god løsning. Så i aften, når I skal til at putte og gå i seng, så er det en god idé, synes jeg, at man tager for eksempel sådan en lille skål med noget mysli. Og det gør vi for, at vi i løbet af natten har noget, maven kan arbejde med, og vi kan få fyldt depoterne maksimalt op. Og så er det selvfølgelig det ultra vigtige, når man skal gå ud og køre et langt løb, det er væsken. Sørg for at drikke vand. Lad være at overgøre det, så I tisser hele tiden, men sørg for at drikke noget vand. Og så eventuelt tage lidt ekstra salt i aften, så I ved, at I kan binde det her væske. Jeg plejer personligt at tage en lille salttablet, inden jeg går i seng. Og det er sådan en 200 mg salttablet, så det er ikke noget voldsomt, men det kan man købe på apoteket. Men ellers så drik sådan cirka 3 liter i løbet af en hel dag. Man skal ikke drikke det hele på én gang, man skal gå sådan og drikke en lille smule hele tiden. Så have sådan en dunk på jer her, som I går og drikker lidt af hele tiden, så er rigtig godt stillet. Det sidste, vi skal kigge på, det er energi undervejs. Og når jeg skal køre Hillerød Marathon her, eller Merida Marathon, så har jeg valgt i det her tilfælde at have 2 barer med, og så 3 geler. Det er fordi, jeg ikke regner med, at jeg skal stoppe i depoterne, for det tror jeg desværre ikke, jeg har tid til. Så altså 2 barer, som jeg klipper over, og så spiser jeg dem undervejs. Og dem bruger jeg hele turen egentlig på at spise. Og så har jeg gelerne som sådan backup, hvis jeg kan mærke, det er ved at gå galt. Og husk at få rigelig væske, når det er, I spiser geler undervejs. Men ellers er der bare tilbage at sige held og lykke. Håber, vi ses i morgen. Og ellers god tur.